Så er jeg tilbage igen. Den her video, der vil sidde og snakke sådan lidt om, om det, der er sket den her på det sidste. Okay, jeg kan lige starte med at sige, at det er sådan i min, status-opdatering-video, der havde jeg sådan, der sagde jeg, at vores historielærer Ejner, han er blevet fyret. Men det er desværre ikke rigtigt. Det var bare et rygte. Han har fået en advarsel. Og det irriterer mig helt vildt, at han har fået den advarsel. Fordi jeg bare håbede, at han blev fyret. Sådan, fordi han bare røvkede af som læger. Og så, det skal jeg ikke vise nu. Og han er bare, og han var bare dårlig. Men så, ja, men han har kun fået en advarsel, og sådan det bare, hvor det må leve mig. Og vi skal have mistet historien i stå. Okay, men så vil jeg også lige snakke om noget, der sker over skolen. Det er sådan, i weekenden, der er alle hus 6, som jeg bor i, eller vi har sådan forskellige huse. Der er 0. til 3. de bor i hus 5. 4. til 6. bor i hus 6. Og 7. til 9. bor i hus 7. Og der er sådan alle hus 6, som jeg går i. Computer er blevet stjålet. På en eller anden mærkelig måde, fordi der er nogen, der har sat tape eller klistermærker for, for alarmerne. Så det er åbenbart at få fat i en nøgle, tror vi. Så de måske kunne få fat i det. Og køre væk med det. Så det er så lige 30 computere, 3 skab, der er blevet stjålet der. Så det er sådan lidt nederen. Men alligevel, det kan jeg ikke tale på dem igen, fordi vi skal have iPads til nytår. Og der er ikke så for og der er sådan, det kan ikke sådan helt ubetænkt sig. Når det jo faktisk om et halvt års tid. Og så er der lige noget, der er sket i dag. Jeg har opfundet noget nyt smørelse. Det kan jeg bruste mig af at have den her opfindelse. Og måden jeg lavede det på, det var fordi, jeg tror sådan et glas her. Og så fyldte nogen med sæbe derop til måske. Og så tog jeg bare silikone herop til. Og så ryste den bare. Og så skal jeg bare se en sejl skær. Så bare sådan. Jeg var sådan en boble-effekt. Sådan ret sejt. Jeg kan også godt lide konsistensen af det. Og tak for, at jeg lavede det her. Så min Robex-mærke. 3 og en 3. Den havde jeg taget ud, og så havde jeg børstet alt det der sæbe af. Og så har jeg smurt med det her. Og nu er den bare fandt, og det er faktisk rigtig god. Jeg kan bare ikke godt lave sådan nogle. Jeg kan bare lave sådan en fingertræk inde. Den er ikke sådan helt så hurtig som min Dian Sanchi, men den er stadig god. Også fordi, så er den ikke gået i stykker, eller sådan det. Og så tænker jeg tænker også lidt sådan, som opdatering, at lave en Morphinx. Det mere den hedder en Master Morphinx. Og en Master Morphinx, det er, hvor man tager en terning. Hvor man tager de her to hjørner. De her, jeg kan lige gøre på dem her, for det er nemmere ved at se. De her to hjørner, og slipper ned. Og nede på bunden, så tager man de her to hjørner, slipper ned. Så man får noget, der minder rigtig meget om en pyraminx. Bortset fra, hvis man tog en pyraminx, så ville den så bare dreje på den her led. Det her ville være en midterbrik, og så ville den så dreje sådan der. Og ville også kunne skifte form. Og så ville man ikke kunne være sådan der. Så det ville være et hjørne, og så ville der være et lille bitte hjørne lige midten der. Så det er sådan lidt af det. Men jeg ved ikke, om jeg vil leve det. Eller så måske, så vil jeg leve en fishing cube eller sådan noget ud af. Før jeg godt tænker at prøve at lave en bot. Ja, hvad helst skal jeg sige i den her video? Og nu har jeg også lavet sådan noget, jeg har også lige lavet sådan nogle gaming-videoer, hvor jeg sidder og spiller Minecraft. Og I skal bare se den. I skal se min verden, Minecraft. For den er rigtig stolt over, det er bare taget 100 år at lave. Så det må I love at se. Og også som jeg min anmeldelse af Subway Surfers. Det står også sådan nogle stjerner og sådan noget i beskrivelsen. Nede, så det må jeg bare love mig at se. Jeg mener det!